Velkommen tilbage til Settlers of Catan på dansk. Ja, kom indenfor. Sæt dig ned. Gør dig klar til at se det her afsnit af Catan. Hvis du er en af dem, der har været med fra starten eller fra tidligt i det her projekt med Catan på dansk på YouTube, så tusind tak for din støtte. Og hvis du er ny, og det her det er måske første gang, du er kommet til at klikke ind på en af mine videoer, så prøv at blive hængende. Prøv at se, om det her ikke kunne være spændende at se et spil Catan på dansk. Det er altid nogle spændende spil, og i dag er ikke nogen undtagelse. Det er et spil, hvor du skal lægge mærke til det her, som jeg har sagt tit, man skal aldrig nogensinde give op i Catan. Og det synes jeg også, det er et godt eksempel på. Der er jo det her med, at hvis man kommer bagud, så bliver man røvet mindre, og hvis man skynder sig at komme lidt for hurtigt foran, så bliver man røvet en hel masse. Og på den måde kan det også godt tit i Catan betale sig, at man ikke bare tager føringen og tager alle de point, man kan få, men måske mere forsøger at temperere tempoet, både i forhold til pointudvikling, men også i forhold til de udviklingskort, som man trækker. Man kan vinde rigtig meget i Catan på timingen i at spille udviklingskortene. Spiller man dem bare straks, som de kommer på hånden, og så bare tænker, nå, nu har jeg det her kort, så spiller jeg det i næste runde, så tror jeg ikke, det er en optimal strategi. Jeg synes, det her det er også et spil, hvor det er, at der er nogle rigtig gode eksempler på, hvordan det er, man laver en optimal timing med udviklingskortene. Hvis vi ser på selve brættet, så er det helt tydeligt, der er enormt meget træ, og der er meget lidt mursten. Og så har vi uld, korn og malm, som der er en ligelig fordeling af, i hvert fald på overfladen. Der er så bare den sjove forskel, at mens at malm, det er to felter, der ligger herude op ad hinanden, så uld, det er to felter, der ligger langt fra hinanden, og den ene af dem, det har endda en grænse til ørkenen. Og så har vi korn, som ligger midt imellem ressourcemæssigt, men på en eller anden måde bliver mere tilgængelig, i og med, at det er sådan spredt mere ligeligt ud på brættet. Og her har vi dagens menu, hvor vi kan se, at ja, desserten spiller 4. Jeg er på papiret den svageste spiller med laveste rating, men det er som om, at spillet nu er begyndt en gang imellem at lade mig spille mod noget andet end Diamond-spillere, og det gør det alt andet lige en lille smule nemmere, når det er, at det er Gold- og Platinum-spillere. Særligt kan vi se ham her, spiller 3, T.S. Vad fra USA, er kun en Gold-spiller og har endda en sejrsprocent på kun 16%, så det virker jo ikke sådan super skræmmende. Spiller 1 har dog en ret høj rating og nærmer sig Diamond, så det er nok heller ikke en spiller, man skal undervurdere, trods alt. Og spiller 2 for Tjekkiet har også en fornuftig win rate og en fornuftig platinum rating, så jeg tænker, der kan sagtens gå ind og blive et meget jævnbyrdigt spil, baseret på de her ratings. Måske med, hvis vi håber på, at jeg er lidt undervurderet af spillet, så at rød må være det svageste kort, men vi stiller lov til spillet, og så må du jo selv se, hvordan det går. Så er det live. Alt det her, jeg optager på de her introskærme, det er noget, jeg optager efter videoen er optaget, og efter spillet er spillet. Men alt det, jeg siger undervejs i spillene, det er as it happens. Lige nu, hvor jeg sidder og speaker det her, der aner jeg ikke, hvordan det her spil her, det kommer til at ende. Jeg håber, det bliver en sejr, men det må vi jo se. Hold op, der er ikke særlig meget mursten. Der er så den her meget lille baby mursten. Vi har 4 valg. Det er jo nok bare at vente og se. Så det kan være, at jeg skal holde min kæft lidt, så jeg kan lippe lidt i videoen, så det går lidt hurtigt gennem de her placement games. Eller de her, ikke så lidt hurtigt gennem de her placements. Uld er der jo sådan set også kun lige de her 2 gode felter på. Træ. Det er der meget af. Jeg ved ikke, om det er det rigtige at tage en hel masse træ så. Og hvor er der noget korn også. Orange er her ikke. Orange er her. Det tænker jeg ikke er noget dårligt valg, det her. Heller ikke så overraskende, at Malm gik der. Det giver os mulighed for at kunne få den her mursten. Den her. Og så den her op. Og så er træhavn. Ja. Den her op.
Jeg kan godt være luren på den her. Så tager den her op. Vi skal gå hernede af. For det er også den her havn heroppe. Ja, vi er jo et ræs med ham her. Jeg tror, det bliver den her nedad, og den her ud med 3-1. Det er i hvert fald en malm, korn, uld spiller, vi har der. Så er vi allerede til et udviklingskort. Vi har en vej. Hvilken havn skal vi have? 3-1. Eller Træhavn. Vi skal vel have 3-1 havn. Det er ikke noget super produktionsfelt. Eller skal vi tage den her først? Og få det ekstra korn. Få 3-1 havnen først. Burde jeg egentlig have taget et udviklingskort? Måske jeg burde have gjort det. Den vil vi helst til at komme herhen til. Grøn måske? Ja, det må jo blive et udviklingskort nu. Skal vi da få flyttet den? Hvem skulle have gjort det sidste runde? Den her 5'er, den kunne jeg så også godt tænke mig at komme ind på, plus det kunne give os en ekstra mursten. Jeg tror også, det er rød, jeg mest vil have stoppet. Så stærk er den her by heller ikke. Altså, jeg bliver næsten nødt til at blokere noget af det her over. Hmm. Det er et korn. Eller bliver jeg så bare et target? Ja, det kan ikke gå, vel? Elver kunne være smuk. Øj. Jeg synes simpelthen, det sker alt for ofte. Jeg synes, det sker i nogle spil, det der med, at jeg veksler den 4 til 1, og så er det det, der ryger. Ja, så kommer 11'eren der.
Er der overhovedet nogen, der har noget? Vi kan jo ikke sidde med alle de her kort her. Det er ikke nogen god start. Men det har vi oplevet før, hvor det er endt lykkeligt. Jeg prøver også lidt over orange er langsom. Jeg tror, det er nogle connection issues. Er der overhovedet nogen, der har sådan noget her? Det er der vel ikke. Det er de spil, hvor vi hele tiden er tæt på at få en by. Så er vi der riddermagten nu. Ja, det bliver nok svært at holde. Vi er jo ikke udviklingskortspillere. Så får vi ikke femmeren der. Den havde altid været skøn. Er der nogen, der har... Det er der stadigvæk ikke. Men det er jo nok den samme situation. Og jeg tror altså ikke, der er noget korn derude. Så vi graver i bunken igen. Det er jo et meget fint kort. Det vil kunne give os den by der. Kom den. Sattel kunne jo også være dejligt. Så vi give korn for det. Byen, tænker jeg herovre. 9 pips mod 10 hernede, men bedre fordeling her. Jeg tænker, vi skal have den her, så længe når vi har chancen. Byen. Jeg må lige få den på plads. Den bliver for stor. Sådan her må det være. Derfor. Og så har vi også fået sættet nu. Det er okay.
har et saddel, og vi har et udviklingskort. Så lad os tage udviklingskortet først. Monopoly. Udmærket. Så er vi skal tage den her videre, for at få dem i gang. Ja, vi skal spare det til, at hvis der vi kommer lidt længere frem, så kan det være, at vi skal forsvare os selv. Det var den, jeg havde overvejet at blokere. Det skulle jeg så have gjort åbenbart. På den anden side. Det kan jo være, der ligger en masse dejlige sten derude. Og malm. Og jeg er lige pludselig den, der skal prøves. Nå, okay. Er det træhavnen, han vil have? Der er jo rigtig meget træ. Der er enormt meget træ derude. Eller malm derude. Der er enormt meget malm. De hopper og af på. Der er nogle lange pauser i det her spil. Der bliver noget klippearbejde. Det er en af dem, der kommer til at så lang tid at klippe det her. Det kan jeg allerede se, fordi jeg skal klippe alle de her døde perioder ud, hvor vi bare sidder og venter på, at der er en anden bot, der tæller ned. Malm Monopoly er interessant nu. Tog han. Okay, så skal vi ikke tage den. Eller skal vi? Jeg vil hellere tage den, når jeg har slået en 11'er. Jeg skal veksle for meget i en havn der. Også i vand her. Vil det ikke bare være at kæmpe mod ham? Forgæves. Hvis vi gik herned. Jeg ved bare ikke, hvor ellers vi skal ind. Eller så skal vi gå efter at få den her. De lader med træhavn. Vi har 3 sæt. Så gå efter og få den. Og tage den her. Op og få ekstra korn. Det er der ikke nogen, der vil. Træ. Jeg kan selvfølgelig til træ for at få en ekstra vej der. Op til os selv. Jeg tror bare ikke, den er selv. Det er ikke det hele kommer til at stå og falde med. Vi tager et udviklingskort så. Der er der en mere af dem. Den der skal vi vel have væk. Derfra. Det er vel grøn, vi er efter nu.
Nu vil vi have et udviklingskort, hvis der ikke er nogen, der er interesseret i det her. Road builder. Road building. Det var ikke lige det, vi håbede på. Jeg tager den nok med orange. Der er ikke så meget derude. Det er vel et udviklingskort mere. Der skal vi holde hånden. Der er den her. Og sikre os den her. Udviklingskort. Vi skal bruge et victory point. Men så jeg kunne godt tænke mig at spare til at få en ekstra by. Så har vi en ekstra ridder. Hvad er der? Hul derude. Hvad er lækkert at få sådan en. Okay. Skal vi gemme dem? Eller skal jeg tage udviklingskort? Det er jo bare et point, det her. Hold da. Jeg skulle tage den. Så har vi den her. Videre. Der må være nogle sejrspring derude. Hold nu op. Hvad mangler jeg? Selv det bringer op på 8. Skal jeg vel helt sikkert have. Hvad mangler jeg så? 3 veje. Det kan jeg jo ikke rigtigt. Den her for 9.
Tag byen, og skal tage 2 udviklingskort. Må lægge nogle victory points. Okay. Sådan der. Skal jeg tage den her, eller skal jeg tage det bygge nedad her? Bygge her nedad. Og så kunne åbne op for længste vej. Fint. Så er den der. Så er den der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Good game. Et like til mig. Synes jeg fortjener. Det er det, der hjælper mig med at få den her kanal længere ud. Jeg synes, det er rigtig sjovt, jo længere vi kommer ud med det her dansk Catan, som er bare en lille bitte niche. Og abonner også rigtig gerne. Tag mine ressourcer. Vi er færdige. Jeg har ikke regnet forkert, vel? Dejligt med en sejr igen. 31 rating point lige ned i foråret. Vi nærmer os platinum. Det er også der, vi minimum skal op. Sten, det her det er for dig. Vi kigger på statsene. Hvad i alverden sker der? Ja. 11 point. Hvad sker der den her længste vej? Ja. Rød havde også et victory point. Jeg synes egentlig, Rød havde et godt setup, men han faldt fra tidligt. Der er så 7'eren, den rullede rigtig, rigtig meget, og resten, det var sådan set ret jævnt. Og så lige 8'eren og 9'eren. 8'eren vores uld, og 9'eren, som var vores ingenting, men den her sten og det træ, der var herovre. 3'eren og 11'eren rullede rigtig meget. Det var nok en vigtig del. Det var der, vi havde vores malm og korn. Det var derfor, vi kunne kæmpe med om riddermagten og endda vinde den ret suverænt mod alle odds. Men hvis jeg spillede mod Diamond-spillere, så havde sådan en spiller her heller ikke negligeret de her udviklingskort så meget. Jeg burde ikke kunne få riddermagten. Det var selvfølgelig også vildt, at jeg trak så mange ridder, men jeg trak også victory points og eller en road building og en job, og 2 road building havde jeg endda. Så må der sidde en ridder mere et sted. Nej, det var mig, der havde den. Jeg havde en ridder mere. Godmorgen. Og handler. Vi fik ikke nogen handler igennem. Hvad er det her, Tran? Blocked. Ja, okay, orange. Han fik blokeret en hel masse. Træls for ham. På terninger havde rød jo klart den bedste produktion. Så imponerende nok, at vi fik 11 point, og han fik 4, det vil sige, han fik jo 5 med det her victory point, han havde. Røveren, ja. Vi blev røvet 8 gange. Grønt 12 gange. Det var selvfølgelig, fordi vi også havde en del af de her knights til at røve med. Jeg synes, det var et godt spil. Det var lidt en uventet måde, vi lige pludselig kunne vinde på. Men det var det rigtige valg, her hvor det var, at jeg gik efter de her udviklingskort, og der rullede det her, i stedet for at tage byen. Simpelthen fordi, at jeg havde brug for nogle point. Det har nok ikke været en katastrofe eller at tage byen, men jeg tror stadigvæk, det er det optimale spil at tage udviklingskorten i den her situation. Så handler det om, at der måtte jo være en hulens masse sejrspoint tilbage, og jeg havde brug for et sejrspoint. Smukt, smukt, smukt. Jeg skal takke hver en af jer for, at I ser med. Ikke alene det afsnit, men i det hele taget og støtter det her projekt med Dansk Catan på YouTube. Jeg håber, I nyder at se det lige så meget, som jeg nyder at lave det. Og så håber jeg, at vi ses til næste afsnit af Settlers of Catan på dansk.